Hvad så? En vi faktor, og velkommen tilbage til SBR. Velkommen til Train Simulator, og min episode 2 af min øh, lille serie, hvor vi kører i Danmark. I dag, der har jeg fået det til virk. Vi er i Danmark, og vi er ikke bare i Danmark, vi er i SBR. Det her det er SBR-station, og øh, jeg er klar og parat til at køre til Bramming. Så det her det er simpelthen en pakke, hvor alle danske stationer med i. Jeg kan køre til København. Og hvis jeg nu kørte til København. Så vil det tage 3 timer og 11 minutter i virkeligheden. Det er et map på en skalaforhold Eller et forhold fra 1 til 1. Det er simpelthen hele Danmark. Så det her. Bare lige for at gøre en lang historie kort. Så det her. Det er. Øh, det er. Is <laughs> det er. Øh, DSB i C3 toget. Og vi skal simpelthen køre til Brammingen. Og øh, ulempen med mappet her det er, at jeg er selv nødt til at lige indstille, hvor jeg vil hen. I kan se, øh, hvis jeg nu sender player her, ikke? Det er ikke? Det er os. Og ja, Så den blå streg, det er der, hvor vi kommer hen, hvis vi bare begynder at køre løs nu. Øh, så afhenter vi... Ja, vi kommer herud. Vi kommer, vi kommer herud, ikke? Og det er det, jeg gjorde før. Der var sådan, der er sådan en drejemølle her. Og jeg endte herude, og jeg hammerede ind i den der. Så for at undgå det, så skal vi øh, simpelthen, vi skal, øh, vi skal den der vej. Det der, det er mod Varde. Det er imod der, hvor jeg, altså, der hvor jeg bor og så videre. Men øh, der er de ikke bygget noget ude. Der skal vi ikke ud. Vi skal den her vej. Så, øh, hvis jeg lige sådan zoomer ind her, nu skal jeg se. Det er i hvert fald en Esbjerg øh, SBR parkeringsplads her. Nu skal jeg prøve at se, hvor vi er hen igen. Vi er derovre. Yes. Right. Så skal vi tage øh, herover. Herovre. så kommer der noget her. Det skal vi ikke. Vi vil gerne denne vej. Yes. Og så er vi sat. Bum. Nu skal jeg se, hvor vi er på vej hen nu. Nu skal jeg sikre mig, at vi er på vej det rigtige sted hen. Nu. Der er vi. Vi kører herud. Øh, hele vejen herud. Tjærebo. Yes. Hele vejen herud. Og så havner vi simpelthen i bramming. Yes. Så nu er vi sat. Vi er simpelthen... Prædefineret vores rute, vi kan egentlig bare begynde, vi lukker lige passageren om ombord, vi slikker lige håndbremsen her Og så øh, starter vi lige vores øh, lys Og øh, det er ikke keymapped, ser det ud til, så det gør vi lige manuelt øh, det er forlygter Spot øh, okay, det er vi i hvert fald tændt nu Jeg ved ikke rigtig lige, det skulle gerne tænde det lys der heroppe Okay, så jeg skal bare lige tjekke. Uh, hvis jeg nu kigger her, så skulle det gerne virke, Det er lige prøve at nu, det er fordi, jeg vil gerne have noget lys herinde. Jeg synes, der simpelthen er så mørkt. Der er lamper heroppe, og jeg må da kunne tænde for dem på en eller anden måde, ikke? Og jeg havde tændt for dem i min tidligere uh, episode, så jeg prøver lige at... Ja, der var det. Uh, jeg ved ikke lige, hvorfor at det ikke virkede. Det er førerumslys, det der. Øh... Uh... Der. Nedblænding. Nu prøver jeg lige at kigge ud. Ja, det ser fint ud. Så nu er der lidt lys over land, så kan vi egentlig bare køre. Og øh, altså lige tjekke her om øh, dørene her, de er stadig åbne til? eller hvad? Ej, det er det ikke, de er lukket, kan jeg se. Nu skal jeg prøve at se. Jeg kigger lige ud for en tjekket skyld. Ja, de, de godt er godt og lukket. Så kører vi egentlig bare. Så, så er det afgang mod bremningfolkene, folkens. er vi klar på det? Så vi sat den til frem. Pånbremsen er slækket, og vi kører egentlig bare. Øh, vores begrænsning lige nu er 60 km/t, og vi bliver sat op til 100 derovre. Det er ret tidligt, vi bliver sat op til 100, faktisk. Så vi kører stille og roligt. Vi må køre lige i øjeblikket. Det her, det er fedt. Det, her, det er det super fedt. Hvis I vil se flere på hvor vi kører forskellige steder hen i Danmark, som, øh, som dem, vi ser her, så, øh, så skal I være velkommen til at kommentere i øh, kommentarboksen dernede. Og øh, like denne video, og så finder vi ud af det, folkens. Helt sikkert. Stille og roligt. Vi skal ikke gøre for langt nu. Nu må vi køre her og ud til. 100. Nu skal vi lige vende ind til hele vores tog. Vi har et rigtig, rigtig langt tog. Hvis vi lige kigger ud. på at se, hvor langt det er. Så må vi køre 100. Oj, det var brems. Forkert. Så. Oi, så kører vi. 140 herover. Og det er det danske vejskilte, og det er det danske spor pack der er installeret. Øh, og det er sådan cirka de danske ting. Det kan godt være, at vi lige skal slække farten en anelse nu. Vi se, vi... Det der, det er min øh... Det der nede, det, det, det er min kontrolpind Det er den, som jeg kigger på hvor... Hvad for et gear er i lige Den kan I også kigge på, hvis I vil det Altså, nu kan jeg lige zoome ind på den Den der jeg kan ikke se min mus nemlig, jeg tror jeg ikke Nu må vi køre 140 Og det er jo også bare lige ud af det her den er meget høj lige nu, øh, men jeg kan godt skrue ned fra selve spillet, når det er, vi går i gang. Vi er på vej, folkens, mod Bramming. Hold den nu kæft. Og det er så den første session til jeg Øj, okay. nu skal vi se her. Sådan der. Nu kører vi 140. Det krydser vi bare her. Vi må ikke øh, gå for langt ned i throttle her. Så. Det er godt nok Livet landet af det her. Der er ikke ret meget af det. det er der er ikke ret meget slinger i valsen i det her da. Det, det beviser bare hvor flad et land. Øh... Danmark i virkeligheden er. Fordi, som I kan se her, det her, det er, den her map her er, taget, er lavet i år 2012. Så det er nok sådan, det cirka så ud tilbage i år 2012. Og, øh, men det er stadigvæk, altså, det er stadigvæk meget fladt og ikke ret meget bebygget, og det er jo bare, det er bare sådan Danmark er. Så, altså, det kan man jo ikke sige så meget om. Der er vi Tjæreborg station, og der skal vi altså ikke holde. Så vi kører bare. <laughs> øh, der er ikke ret meget plads i Tjerborg. Skal vi se om Tjerborg ligner Tjerborg? Jeg kan se om Tjerborg ligner Tjerborg. Det kan jeg fordi. At øh, jeg sad fast i Tjerborg en gang. Jeg tog til Tjerborg. Øh, eller jeg tog det forkerte tog simpelthen. Øh, på vej hjem fra Esbjerg. Og, øh, og så kom jeg til Tjerborg. Og så sagde de i næste station Tjerborg. Og så tænkte jeg bare. Nu vil jeg af. Det kan ikke gå for stærkt. Så øh, som alle andre senmennesker mennesker jorden der stod. At jeg tog i Tjerborg. Og så ventede jeg der et par timer, indtil mine forældre de kunne hente mig. Øh, og komme til hele vejen til Esbjerg, hele vejen til Tjæreborg og hente mig. Det var sjovt. Nu begynder vi at slække farten lidt her, kan jeg se. Vi er ved at være der i Tjæreborg. Der er ikke ret langt noget. Det er her. Over. Eller noget. Ja, ja. Den er god nok. Det øh... Så deler det sig her, og så kører det her ind, og så er der sådan en i midten der. Ja, ja. Ja, ja, super. Det ligner fuldstændig Tjerbo. Og det er jo det, der er det gode ved det. Prøver vi at køre lidt nu. Jeg prøver at tilpasse farten en lille bitte smule, så vi ikke kører for stærkt og ikke for langsomt. Det tager den... Altså, med det her, ikke? Der tager det den tid, det tager i virkeligheden at køre til Tjæreborg, Og det tager den tid, det tager i virkeligheden at køre til Bramming. Det er en, et skalaforhold en 1 til 1. Det er helt sindssygt. Lige nu, der prøver jeg at tilpasse helt sindssygt lige nu, fordi at vi kører øh, 135, vi må køre 140. Haha. Prøver jeg at læse stille og roligt. Øh, jeg, tror ikke, jeg tror ikke, fartgrænsen bliver sat ret højere op lige her i øjeblikket. Det kan godt være, at den bliver sat op til 170 et eller andet sted. Men jeg er ikke lige sikker på, hvor. Undskyld mig, men øh, bremsen, ikke? Okay. Jeg tror, jeg er sikker fordi, at det ser ud at der er brems på her kan okay, se det? Vi bremser en smule. På den, øh, hvis, jeg nu, hvis jeg zoomer ind på den orange hernede. Den viser 3. Så vi bremser eller andet Det er et meget smukt tog at køre, fordi det er sådan en, et dansk ting. Altså det her tog, det er simpelthen så dansk. Og jeg har kørt i det så tusind mange gange. Jeg sidder foran det her kontrolpanel. Og toget er fuldstændig, altså... Det er helt vildt for mig. Det virker måske som en skør ting, men på en eller anden måde, så synes jeg bare, at altså det er en helt, vid det er en, en, det er en helt vidunderlig ting at få lov at prøve. Og så kører det til Bram, og så, Og så være der. Så kan vi, øh, i næste episode kan det være, at vi kan få det til at regne, og så tage fra København, og så til Roskilde eller Odense. Hele vejen til Odense. Og, og broen og alt muligt. Ned under tunnelen. Altså, altså det er jo endeligt, hvad vi egentlig kan. Så nu bliver vi sat ned til 120 derovre igen. Det skal jeg lige være opmærksom på, så vi slikker bare farten helt. Og forsigtigt kører ned fart. Der, den station der, det er bramming, Den skal vi stoppe ved. Så vi er øh, cirka over ved 120 skillet, der skal vi begynde at bremse, men ikke for hårdt. Passagerer, der kan ikke lide, hvis vi, brænder, hvis vi bremser så hårdt. Stille og roligt. Det kan godt være, at vi skal begynde at bremse for. Ej, det skal vi ikke. Det finder han. så er det så bremmingsspor 2. Så det er det andet spor, der hvor man går ned under tunnelen og ned under, ned under sporet op på den anden side. Det er der, vi, det er der, vi skal stands. Nu kommer vi sådan cirka ind i bremming. I se, begynd husen begynder at komme. Og vi når lige ned i fart her. Nu sætter jeg brems på. Jeg er begyndt at bremse nu. Og jeg er stille og rolig. Altså, jeg er forberedt mig på bremse, Stille og rolig. Ned i fart her. Nu sætter jeg mig meget, meget langt nedfart. Nu skal, vi til at, nu skal vi virkelig til at bremse. Sådan der. Se, hvor smukt det er. Jeg kan godt blive togfører i Danmark. Selvfølgelig, så er det, alle stationerne og sådan noget, de er ikke helt 100% lavet, som de er, så det der. Det, men det ligner jo ret godt, gør det ikke det? Altså, øhm, Ja, og sådan noget. Det ligner jo ret godt, det det skal være. Og man kan jo godt se, hvad det skal forestille at være. Altså, brammingstation, ikke? Øh, fordi de, de er jo tvunget til at bruge nogle spe, specifikke assets fra, fra spillet. Og, og bruge dem til at lave... Øh, øh, til at lave deres baner. Så, så... Altså... Jeg synes, det er meget godt lavet. Jeg, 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 synes helt seriøst, det er meget godt lavet. Super. Åbner vi døren her. Og, øh, og så vi så kan vi lige kigge os lidt omkring her. Nu holder vi her ved Bramming. Og Esbjerg lige nede jo egentlig også meget godt, det skal være. Man kan jo godt se, hvad Esbjerg skal forestille. Nu kan vi se, at vi har nogle spor herinde. Det er en hel masse sidespor, man kan sidde og holde på, hvis man er tog. Og jeg har, altså... Well done! You have reached the end of this quick drive scenario. Alright. Og der kan vi så se. Øh, uh, fuldstændig vanvittige. Det tager lang tid at loade ind i mappet, fordi mappet, det mappet, er så stort. Og I kan se at øh, uh, targets complete en ud en. Og vi kan sagtens lave flere stops til vores scenarier. Sådan noget. Vi kan customize til scenarie, som vi vil. Og, uh, og I kan se her, at det i C3. Og der, der er flere danske uh, danske togsæt, vi kan køre. Uh, der er også S-tog. Vi kan også køre S-tog. Og det er jo meget fint. Jeg, jeg, er ved at lave noget, jeg er ved at downloade noget s og sådan nogle ting til København, og så kan vi køre s -tow. Og hvis der er noget mere af det her, I gerne vil se, øh, lige lige første omgang, der spørger jeg efter øh, det danske ting, hvor vi I gerne se mig køre hen og så videre. Jamen, go for it. Jeg vil jo også gerne vide, hvor omkring i landet folk, der ser mine videoer, de bor. Og så kan jeg jo finde et stop i nærheden af jer og bare køre der. Det kunne være fedt. Så hvis I har nogle gode idéer og så videre til den slags, så øh, comment down below. Og husk at give en like til den her video, hvis I vil være så venlige at gøre det. Øhm, Udover det, så hæng på i slutningen af den her øh, video, der har jeg en lille sjov frontsegod til jer. Det er simpelthen mig, der falder så groft at, at glemme og glemmer at indstille, hvor jeg vil hen. Og øh, så buller jeg så hurtigt jeg kan ind i et, øh, et, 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 et øh, autoværn til toget nede ved, øh, nede ved øh, den der øh, øh, runde ting, der kan dreje toget rundt. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Øh, det er da sjovt, ikke? Kan det faktisk. Men... Øh, men øh, husk det. Jeg hedder Ulrik, og vi ses altså næste gang. Og her er det her sjove lille bonusklip. Hej hej folkens. Shit, det går lidt stærkt for sig. Må vi virkelig køre 60 herude? Ho, oh, rolig nu. Speeding. Vi kører, vi kører stærkt. Nu må vi så sætte ned til 40. Oh shit. Okay. Når Nå, stadigvæk speeding. Til så til Så det, det kommer til at tage lang tid, folkens. Men vi kommer til at køre her. Øhm, så jeg kommer til at køre stille og roligt. Og så kan I jo følge med, hvis I har lyst. Brønt!